I et land som Danmark deler de fleste danskere en fælles kultur, nemlig den danske, hvor vi snakker dansk, tror på demokrati osv. Men der findes også kulturelle fællesskaber, som afviger fra den dominerende kultur. Kulturer, der eksisterer inden i en anden kultur, men distancerer sig fra den, kaldes subkulturer. Subkulturer har ofte anderledes værdisæt og normer. Punkers tendens til at klæde sig i anderledes tøj og tro på anarkisme gør dem eksempelvis til en subkultur. Der findes også modkulturer, som aktivt forsøger at påvirke den dominerende kultur. I Danmark og mange andre lande kæmpede hippierne eksempelvis imod atomkraft og militærmagt, og de tidlige feminister kæmpede for kvinders stemmeret. Her forsøgte modkulturerne altså at ændre på den dominerende kulturs holdninger. Når man ser på et samfund, kan man altså skelne mellem den dominerende kultur, også kaldet majoritetskulturen, som flertallet har, subkulturer, som distancerer sig fra den dominerende kultur, og modkulturer, der forsøger at ændre den dominerende kultur.